laver vi en Minecraft-video. Og hvis I vil gerne vil have mere, hvis I gerne vil have Minecraft Let's Play, så skal I bare give et lille like, og så skal jeg vide besked. I starten vil jeg bare lige gå lidt rundt og få det første væk. Om så I nok ikke vidste. Og lidt træ. Yep. Det kommer til at tage noget tid. Og nu går vi videre. Hvordan er det ikke Y? Nej, det er I for I. Nå, det var I. Og jeg kan se min lille nudelfigur. Hvad? Jeg fik et skid af at åbne mit inventory. Flot klaret Minecraft. Flot klaret. Synes. Højre klik for at lægge en ind. Okay, det undskyld mig, at det er længe siden jeg spiller Minecraft. Gå videre, Max. Tag læggen. Det er nærmest at kunne holde ud. Men som jeg kan se, kan vi starte væk med en skid. Okay, først laver vi noget simpelt Minecraft. Starter med at lave de her stinger her, eller sticks, så den skal være helt nu moderne. Det her er godt nok mærkeligt. Så har jeg set nogen, der bare gør sådan her. Så lægger man den ned i. Hvorfor har jeg en blomst? Gør sådan her, så går jeg ud af den. Så hakker jeg den ned med min dejlige lille pickaxe. Så er vi i gang med en god Minecraft Let's Play. Lyden er høj. Ja, lyden er høj. No. Kan jeg ikke fjerne musik? 2 sek. Options. Musik. Skruer jeg ned. Og done. Det var bedre. Det Minecraft? Nej. Det var længe siden. Og jeg har næsten ikke spillet det på computer. Nå, jeg vil lige... Giv mig lige... Yeah. Ingen har set noget. Hvorfor synger jeg en julesang? Det er nok på grund af jeg har lyst. Og så lige en lille fine shiny hand. Har jeg ikke hugget træ før?
Man kan elske food tools. Det var interessant. Og imens vil jeg håbe, at jeg kan finde ud af de smarte mods, jeg har, og man overhovedet bruger dem. Det var smart. Minecraft er meget smart nu om dagen. Spiller du faktisk overhovedet ikke kendt engang overhovedet til det, der hed det, men det snakker vi ikke om. Knap. Nu skal jeg lave nogle af de her dejlige nogen, som I alle sammen elsker, og det hedder økser. Prøv at se, I alle sammen, jeg ved, I alle sammen står og jubler derude. Ude på sådan, yeah, Max, vi vil have mere økse. Det lød meget forkert, men jeg kan fortælle det, småfar. Dun dun. Nej, det er hårdt. Jeg skulle klikke på det selv. Nej, jeg kan slet ikke klare det. Nej. Oh. Okay, det var bare lidt godt. Maximum. Så har jeg lidt basic tools. No. Hvordan kan de her blomster overleve sådan et dårligt område? Jeg håber lidt træ hver dag. Jeg lort til at tynge. La. Dum. Okay, det var perfekt. Nu tror jeg er godt med 3. Hvad var det nu, jeg skulle? Nå ja. Gå rundt. Jeg ved, jeg har en eller anden våben-mod. Jeg aner bare ikke, hvor man crafter tingene. Er det et problem? Lille kanino. Ja, en lille kanino og en croucherman. Crouch nu. Nu har jeg lige fundet ud af, at jeg ikke aner, hvor man croucher i Minecraft. Hop. Q. R. Going to T. Chat. T. Yay. V. Hvad gør det? Er den her? Nå, det her, det er hurtigt løb. Det er godt. Og man trykker 2. Og nu kan jeg mere forstå spillet. Jeg er ikke lyst. Hvordan går jeg ud i en anden mode? Jeg er bange. Jeg er ikke lyst. Nej. Lad mig være. Nej. Man kan nok gøre bare mig selv. Nå. Men jeg vil gætte på, at vi snart skal stoppe. Det skal vi nu. Men så vi ses, folken. Husk nu at give et like, hvis I vil se mere af det her. Og vi ses.